Hej med dig. Velkommen til. I dag vil jeg gerne tale lidt om vigtigheden af at have venner. Og med venner mener jeg ikke dem, vi har på Facebook, men dem, som jeg vil tale om, er dem, som vi kender i det virkelige liv, og som vi har et tæt og nært venskab til. Og det er vigtigt at have et tæt og et nært venskab til en del mennesker. Hvor mange det er, om det er 2 eller 10 eller et eller andet, det kan være svært at afgøre, hvad der er nok. Det, der er det væsentlige i det her, det er, at ikke hvor mange det er, men at det er meget tæt og trygt, og at man kan føle sig hjemme blandt de her mennesker, man nu har i sit tæt på sig. Jeg tror heller ikke, det er vigtigt, at hvor tit man ses, men måden, at man ses på, at der er kvalitet i det, at man har noget med hjem, når man går derfra. At det er normalt, eller ikke normalt, men at det er afslappende, at det er man føler sig fri, man kan være sig selv, og det er lige meget, hvordan man ser ud, eller hvad tøj man har på, og hvordan og så videre, men hvor man ikke skal præstere noget, hvor det er nok bare at være til at være mig. Det er sådan, at et godt venskab fungerer, eller det, der bygger på. Jeg møder indimellem nogle gange, nogle få gange i hvert fald, at folk siger, at de har, når jeg coacher dem, at de har svært ved at få venner, eller de har svært ved at få venskaber. Og hvordan gør man så det, hvis man synes, man har problemer med at finde de her rigtige mennesker omkring sig og skabe den her tryghed, eller finde den her tryghed og nærhed og omsorg? Og det er, hvor man bare kan ringe, hvis der er et eller andet, der går galt. Ja, men for det første handler det om, at du skal finde noget ro i dig selv, at du skal kende til dine værdier, arbejde med dem og med dine styrker, finde ud af, hvad du er værd som menneske. At du skal tro på dig selv i et eller andet omfang, og det ved jeg godt, det er en anden udfordring, og det kan du finde mere om et eller andet sted her på min YouTube-kanal. Der kan du læse om det at finde værdier. Men det er vigtigt, at når du ved, hvad dine værdier er, jamen, så har du også, ved du også, hvad du kan give. Og når du ved, hvad du kan give, så kan andre mennesker også finde ud af, hvad det er, du giver i virkeligheden. Altså, hvad de kan finde af værdier i dig. Det næste, du skal gøre, det er, at du skal give slip eller sænke paraderne, at du skal være til stede og åbne op for andre, så du lukker dem ind til dig. Det hjælper ikke, at du ligesom holder dem væk og ligesom ikke fortæller om dig og dine genvordigheder. Det er også vigtigt, at du ikke bare fortæller din solstrålehistorie, men også fortæller bagsiden af at være dig, eller det, du som du oplever af bagsiden. Altså det kræver lidt, at du blotter dig og gør dig lidt sårbar over for de andre mennesker, sådan så de kan mærke dig, for ellers kan de ikke, virkelig ikke rigtig mærke dig. Så det der med at åbne op og lukke folk tæt ind på, det er også en nødvendighed faktisk for at skabe de her tætte relationer. Så skal du være spontan, altså gribe bolden, når folk rækker hånden ud efter dig. Ikke tænke så meget over, om de vil dig noget ondt eller et eller andet, men lær at mærke efter din intuition. Altså som udgangspunkt, så vil de allerfleste jo et eller andet godt. Det handler selvfølgelig meget om kemi, og et eller andet sted, så tror jeg godt selv dig, som måske ikke har så mange venner, eller som er bange for at åbne op, at du sagtens kan mærke, at om der er en eller anden kemi. Og du vil ikke, altså nogle gange, så vil du ikke kun gå op i såret, og det tror jeg, vi alle sammen oplever. Selv med de bedste venner kan der ske et eller andet, men der er jo mulighed for at rydde op, eller fortælle tingene igennem osv. Og nogle gange, jamen, så er man, selvom der måske ikke er det, så kan man jo stadigvæk godt miste en eller anden ven, som man har kendt i mange år eller i kort tid, og hvor man synes, eller man troede, eller man fornemmede, at det her det er tæt, og så viser det, det er det så ikke alligevel. Men sådan er livet. Det er jo også det er jo ikke kun opture, det er også nedture, og det er også svigt, og det er også, hvad du kommer til at svigte og sådan noget. Men sådan er livet. Altså en gang imellem må vi satse og investere i et eller andet, og nogle gange går det galt, og nogle gange skal man altså ikke være venner i længere tid, fordi man måske også vokser fra hinanden, eller måske har man kun én ting til fælles, som gør, at man er sammen, eller hvad ved jeg, men man er nødt til at investere, og nogle gange går det galt. Andre gange så fortsætter det i 100 eller 50 år, andre gange måske kun et halvt års tid, eller sådan et eller andet. Men der er altid et eller andet, man kan tage med sig fra det venskab, og der er også altid et eller andet, man kan give videre i det her venskab. Men hvorfor er det så vigtigt at have de her tætte venner, eller de her tætte venskaber? Jamen det er jo, fordi vi er jo sociale mennesker. Vi har brug for den tryghed, det giver at være sammen med mennesker, som anerkender os, og som synes, vi er okay, og det er der, vi kan hente den her støtte. Det er også i venskaber, altså tætte venskaber, at vi kan
at vi vokser mest som menneske, eller vækster mest som menneske, udvikler os bedst, når vi er sammen med mennesker, som holder af os, og som synes, vi er okay. Hvor vi kan mærke den her gensidige taknemmelighed. Det er derfor, det er så vigtigt at have de her mennesker omkring os. Også de dage, hvor livet hænger os ud af halsen, og vi synes, det er fucked up at være til, at så er det også vigtigt, at vi har de her mennesker, vi kan kontakte og sige, nu kan jeg bare ikke mere. Lige nu, jeg synes, jeg har fandme lyst til at drikke mig hegnet eller trække stikket ud, så er det jo rart at kunne løfte røret og ringe til en eller anden, eller til nogen og sige, jeg kan ikke finde ud af det lige i øjeblikket. Jeg havde for mange år siden en veninde, som led af depression i høj grad, og pludselig en dag, at hun havde fortalt det inden da, at det kunne ske, og så havde hun virkelig brug for, at vi bare var nogle stykker, der kom og hjalp hende. og det var blandt andet hendes eksmand, og så jeg, og så en til. Og lige pludselig en dag, så ringer eksmanden og siger, Niels, nu er den altså helt gal, og kan du ikke komme og hjælpe, osv. Og så var vi tre der omkring hende på skift, og vi sad der, det varede halvanden uge, 14 dage, hvor vi simpelthen sad hos hende og passede på hende og støttede hende. Ikke andet bare ved at være der, sørge for, at hun kom på toilettet, sørge for, at hun fik noget at spise, noget at drikke, sådan så hun ikke var ensom. Det var ikke, fordi der var nogen dialog eller snak eller sådan et eller andet, men vi var der egentlig bare at holde de i hånden i halvanden uge eller 14 dage. Og så lige så stille, så kom hun op til overfladen igen, og havde så meget overskud, så hun kunne gå til psykologhjælp. Og det er sådan et venskab, og det handler ikke noget om, at jeg er et specielt godt menneske, eller hendes eksmand er et specielt godt menneske. Det handler om bare, at man er der, fordi man holder af mennesker, eller at det her menneske, og det er så vigtigt, det er dels det at kunne grine sammen, men det er lige så meget det at kunne græde sammen i virkeligheden, og så stadigvæk føle sig okay. Derfor er det vigtigt med venskaber. Kan du have en rigtig god dag. Ha' det godt.